30, så du var hurtigere, Katja. Det var forkert. Du er startet til klubvalg for gennemførelse af forhindring nummer 3. Og der var Udo sidst i 40 og 65 sekunder. Lad os se udslået. Jo, der skal du op og have en mere. Ja. Ja, og et billede. Jamen, helt bare. Det er jeg har bevilling, jeg bruger det bare. Jeg har ikke haft tid. Jeg har det sådan, at når det bliver dårligt, så må jeg køre på røde. Sådan er det.